Velkommen til Sådan plejer du det mountainbike for en god sommerdag. Jeg viser hvordan man plejer sin mountainbike for en god sommerdag. Det man gør for at pleje sin cykel rigtig godt, er med at tage sædet ned. Sådan. Sådan klar. En god spytklat. Nu vil jeg vise jer hvordan man kører på en mountainbike en god sommerdag. Tisler, han skal ondt. Det virker! Er du okay? Er du okay? Ja. Skete der noget med cyklen? Nej, tror jeg ikke. Er du sikker? Ja. Skete der noget med dig? Hvis I har flere spørgsmål, eller vil skrive til os, så kan du se nummeret hernede. Jeg hedder Taj Mahan, jeg er 14 år, og jeg har en psyki. Farvel! Nu vil jeg vise jer, hvordan man plejer. Det er en god olie, det er en god spytklat. Nu er jeg klar til at køre. Nu vil jeg vise jer, hvordan en god mountainbike er god til at cykle.